Focus Magic, er du lige mig engang? Ej, det er min. Jamen, så får du... Så er alle Focus Magic også. Du har også ikke. Ja, Issa har også. Jeg giver lige til den igen. Der er en fuld. Husk nu virkelig nogen andre eller noget. Og giv mig lige lidt, for jeg har ikke noget rage. Ret mig. Jamen den dans der. Og husk, I skal passe godt på ham, når han er en rager. Når de er en rager. Zar, you come in. It's over. Lige mod. Gel, come in. Ike Amelin. Goddag, folkens. Hej. Ja. I kan kalde mig Mr. Reboot fra nu af. Jeg tror lige, de er i gang med LK, Tom. Det er det politisk, så... Så tror jeg ikke, I skal kalde mig noget. Nej. Hvad er han på af procenter? Det kan jeg. 75. Snart ud. Jeg vil sådan tænke, jeg har ikke proppet nogen cooldowns overhovedet. Hvad siger den? Skal jeg gå ud? 73. Bare træk. Ja, træk en stille ud af. 71. Mani er lav. Mani er meget lav. Jamen, jeg havde også 5 milliarder goals. Smith, one come in. Ike Kan du nå Amelin. combat rest? Smith, one flat till AF. Nej, bare vibe, du. Hvem døde der? Fisselbum. Blue? Ja. Ja? Du skulle gå Det var videre det. her, din tosk. Det sagde jeg også til dig. Har ikke torden, jeg gik helt? Nej, jeg sagde, du ikke healer, din idiot. Og så har vi lige prøvet med en healer, det gik ikke. Ej, nu ved vi det. Må du ellers lige skrive forklaring i gruppen. Jeg har skrevet det. Det var sgu god. Men var det kun mig, der healede? For helvede, Blue, de bonger, mand. Nå, men han vil bare lige teste, det var nok med en. Klar, du har kunnet tage en fest og det hele alene, så. Jeg synes... Men det er meget godt, at jeg healer med 1687. Jeg var selv 9 bedre. Niller.